Sammensatte ord. Når vi skriver, kan vi komme i tvivl om, hvorvidt nogle ord skal skrives i et eller i to ord. De ord, der ofte driller, er de sammensatte navneord. Det er de ord, der er sat sammen af to navneord. For eksempel kunne vi tage en lomme og en lygte. Lomme er et navneord, og det er lygte også. Hvert ord har sin egen betydning. Men hvis det er denne genstand, vi gerne vil beskrive, sætter vi de to ord sammen til lommelygte. Ordet lommelygte kan vi bøje. Vi kan sige en lommelygte, lommelygten, flere lommelygter, alle lommelygterne. Reglen er, at når det kan bøjes, så skal det skrives som et ord. Det samme gælder håndvask, bordben, computerskærm osv. Vi tager altså de to navneord og sætter dem sammen. Men nogle gange kan vi ikke bare lige sådan sætte ordene sammen. Nogle gange har vi brug for et eller flere bindebogstaver. Tag for eksempel ordet kosteskaft. Ordet er sat sammen af kost og skaft. Men vi sætter ikke bare ordene sammen til kostskaft. Vi sætter et e ind imellem de to ord, og det e er vores bindebogstav. Vi siger kosteskaft. Andre gange så er det s, vi bruger som bindebogstav. Hvis vi tager ordet tid og ordet plan, så sætter vi det sammen til tidsplan. Så s'et det bliver sådan et fugebogstav. Vi vil også komme ud for, at vi skal bruge mere end et bindebogstav. Her er en kok, og på hovedet af ham har vi en hue. Sat sammen bliver det til kokkehue. Bemærk, hvordan der nu kommer dobbeltkonsonant, altså to k'er i ordet. Dobbeltkonsonant ser vi også i ordet æggebakke, der er sat sammen af æg og bakke. Det er vigtigt at få skrevet ordene rigtigt, ellers kan vi få en helt forkert betydning. Hvis man har skrevet en fremragende historie, kan man sige, at historien er i særklasse. Den er altså speciel og enestående. Men hvis vi skriver særklasse, er det noget andet, vi taler om. Så taler vi om en klasse, der er sær og underlig. Så vær opmærksom på de sammensatte ord.